Tina Nørlunds Atlantic far til årets hingst 2006. Og mange tak til hingsten Nørlunds Atlantic og Cecilie Mølgaard. Og så beder vi katalog nummer 290, Væsehøjs Cassie SPH 156 om at vise sine færdigheder frem. Det er en kåret hingst med bronzemedalje. Rytteren er Katrine H. Okser. Far er Brohøjgaards Mirage. Han er A-pony dressur. Og den er efter Boleo. Det er en af hingstene, der har haft stor betydning for DSP's arv. Han vandt 5-års championat i dressur og har vundet Gangers disciplin i 2007 og blev tilkendt bronzemedalje. Og I har lige et minut til at vise det sidste fantastiske, velgående sportspony hingste. Og man kan jo se på disse dejlige sportsponyer, at jamen, det er jo ligesom at se de flotte varmblodsheste, avlsmålet er det samme. En fantastisk velgående ridehest med flotte rammer og stor kapacitet. For her ser vi jo dressuren, men flere af disse ponyer er jo også gode springheste. Tusind tak til jer alle for denne smukke fremvisning. Mine damer og herrer, en stor hånd til Kloster Santino, Lasbøl Kærlund, Lille Snorning, Væsehøjs Cassie og Nørlunds Atlantic. Tak for fremstillingen.